Ja, de forpligter jo, det ved du. Træd bare op på hele lån. Der sker ikke noget. Så en fadøl i hånden. 16 years today! Så kører vi rundt. Så kører vi stille. Altså fødderne ned under. Ja, det ser godt ud, men... Så godt tager det, Søgaard. Så er I en fæstestol. Så er vi på vej. 16 years today! Det er rigtig god. Det er nok ikke helt lovligt. Den kan da bruges til rapportage i vognen. Det er spørgsmålet, om man kan blive supergodkendt. Godt skåle, mand. Nej, jeg sagde jo en englænder med en mikrofon. Give him water. 60 days. 60 years today. Det er mange venner. Det er jo billigt. Vi skal have alle sammen. Okay. Så slipper jeg nok for at gå op i den stol der. Nej, kraft det er faktisk. Det er ikke til at ramme. Vi kan ikke. Det kan vi tænke os til. Må vi blive en stigende. Så slap du skud i bakken. Du er ikke rødt om mig. Nej, jeg kunne kraftedeme ikke om det. Hvorfor ikke? Det er super. Jeg siger mange tak. Hvor er han hen? Han blev småt. Jeg se, hvad hun gør.